Så vi er klar til at med en super fed onsdags workout. Det vil sige, at vi er halvvejs igennem den her træningsuge, så bare hæng i og gør det så godt i hovedet kan resten af ugen. Og I må undskylde for det lidt dårlige lys, der kommer til at være på dagens video, men vi går en lidt mørkere tid i møde, og det kommer til at påvirke videoen en smule. Men I burde stadig godt kunne se, hvad der foregår. Det er øvelserne, det handler om, så lad os bare komme i gang med dagens træning. Som I kan få dig på. Så, øvelsen, det er den, der ser sådan her ud, står her, kommer ned, og hopper op. Så, den fortsætter I bare i godt med kontrolleret tempo stadig. Så det, I skal huske på her i den her øvelse, det er, at I spænder rigtig, rigtig godt op i hele kroppen, så i maven, I spænder ballerne sammen her, armene er placeret lige nu under skuldrene. Så kom lidt tilbage, så I er sikre på at ramme op igen her på jeres kant. Og så ned her, så langt ud til siden kan, hoppe op igen her og ramme på kanten. Hvis det er for hårdt eller alt for grænseoverskridende, prøv virkelig at teste det af først, før I bare giver op. Men ellers, så kom ned og lave helt almindelige plank jumps på gulvet, så godt I overhovedet kan. Så her, spænder op i maven, hoppe ud mellem benene og ind til midten. Ud og ind til midten. Så det er simpelthen alternativ til den her øvelse, hvis den er lidt smule for hård. Den næste øvelse, vi skal igennem i dag, det er en elevated hip raise. Og til den her øvelse, der skal I finde en vægt frem igen. Jeg vil helt klart anbefale, at I finder en eller anden form for taske og fylde op med noget tungt eller en art. Det kan være sand, det kan være puder, bøger, hvad I nu har. For det er noget, der skal ligge her på hoften, og der er altså meget rart med lidt blødere genstand. Så selve øvelsen ser sådan her ud. Placer fødderne op på f.eks. sofakanten, en stol, alt efter hvad I har, I kan sætte fødderne op på. Her, der ligger jeres vægt her på hoften. Så I kommer herop, og armene er placeret lige bag ved jer her på den her måde. Så herfra, der skubber I op med armene, lægger vægten ud på hælene. Og så herfra skubber I op, skyder hofterne op mod loftet, kommer op i den her position, og kører stille og roligt ned igen her. Så skub op, og kom ned her. Stille og roligt, i jeres helt eget tempo. Hvis det her er for hårdt alternativ, fjern vægten, den kan sagtens laves uden. Så I kommer herop, skyder hofterne så langt op mod loftet I kan, og kommer ned igen her. Så op og ned. Så det er simpelthen alternativ til den her øvelse. Bare virkelig spænd op i maven, og sørg for at få hofterne op mod loftet, og spænd godt i bællerne også. Den næste øvelse, vi skal igennem i dag, det er squat jump med lidt weighted punch up. Så den her øvelse, der må I rigtig gerne få den vægt frem, det gør øvelsen det hårdere. Så jeg bruger en taske, som er fyldt op med nogle fillers som sand i. I kan alternativt tage en sportstaske, et eller andet I har derhjemme, fylde den op med noget tungt. Det er altid et rigtig godt alternativ til de her form for vægte. Ellers kan I selvfølgelig også bruge en kettlebell eller et eller andet, hvad I nu har i nærmere. Så det gør, at I tager jeres vægt her og holder på hver sin side af det. Så kommer I ned i en squat her, sætter af på hælene, kommer op og slår vægten ud frem i luften. Så op igen her. Og frem til siden, sæt den sådan her ud, ned, ud. Og så ellers bare i så godt tempo, som jeg overhovedet kan. Det I skal huske på, når I laver jeres squat her, især når I har en vægt på, så bliver den lidt hårdere. Det er virkelig spændt op i maven, ret ryggen. Sæt det tilbage og sørg for at holde øje med jeres knæ her bag jeres tåspidser. Og så virkelig lægge vægten på hælene, også i det, I sætter af her og så ud. Hvis det er for hårdt med en vægt på, kan I alternativt lade være at lave med vægt. Så I kommer ned her, sætter af, og så slår I ud med armene lige frem i stedet for. Den sidste øvelse, vi skal give i dag, det er en push-up med et half burpee jump. Og øvelsen, det er den, der ser sådan her ud. Hænderne op på en stol, en sofakant, efter hvad I har. Herfra, spænd op i maven, hælder i kropslinje, laver en push-up her. Hop ind med fødderne, og ud igen. Push-up her, ind, ud. Sådan her, og sådan fortsætter jeg bare i så hurtigt tempo I kan. Og det vigtige af jeres push-ups er, at I bare kommer så langt ned, I overhovedet kan. Hvis ikke I kan komme helt ned, er det også helt fint. Men det er en lille smule nemmere at lave en push-up
på en højere genstand, end det er på gulvet. Så det er altså en rigtig god start for jer, som måske ikke har så nemt push-ups endnu.